I fredags der blev julelysene tændt nede i Aarhus Gågade, så vi er taget herned for at finde ud af, hvad aarhusianerne tænker om hjerternes fest. Hvad synes du er det allerbedste ved julen? Familie og venner. Pebernødder. Det er vel, at det er nok overstået på et tidspunkt. Hygge. Ja, hygge. Og gaver. Ja, gaver. Det synes jeg også. Juletræet og gaverne. Og kager. Honningkager. Og honningkage. Og kærlighed. Det er det der med at komme hjem til familien og hygge. Og få god mad, og der er pyntet op. De røde farver, ikke? Bare hyggen. Hvad er din yndlingsjulemad? And. Jeg vil tro, det er stadig and. Det er and. Hvad skal man sige? Jeg tror, anden den vinder. Det, vi kan spise and og gris, det er heldigt for os muslimer, når der er jul. Juleand og hygge og samvær med familien, det er det, som alle dem, vi har snakket med her i Aarhus Gågade, de tænker på, når de tænker på deres jul. Der er rigtig mange familier i Aarhus, som ikke har mulighed for de her ting. Socialt overskud eller økonomi til det. Og derfor laver det himmelske juleshow muligheden for, at du og resten af Aarhus kan gøre noget ved det her problem.